Inden kaffen, så vil jeg gerne nå det her med ligninger. Det har I måske lagt mærke til, når I skriver ind i Facebook-trådene, så siger jeg, han skal ud af ligningen, eller du skal tage ham ud af ligningen. Og det er egentlig pointen, at alt og alle skal ud af ligningen hele tiden. Så hver gang vi indfører andre eller andet i en ligning, så er det fordi, vi er i dramatrikanten. Kan I se det? Der burde være én person, der spiller ansvarsspillet. Så ryger vi over og skaber en imaginær dramatrikant med tre spillere. Og det er de spillere, der så skaber resultater, som vi skal have ud af ligningen, hver eneste gang vi er endt i en ligning, så at sige. Ikke? Altså, der er ingen ligning, der er kun ét x. Men I vil så gerne lave de der ligninger, og det vil jeg også gerne. Gerne sådan en x i anden minus y i fjerde er lige med pi, et eller andet, hvor man tænker, okay. Og I ved godt, hvorfor I gør det. Det er jo for at ende i noget, man ikke kan løse. Ikke? Og ende som offer. Det alle ender i dramatrikanten som ofre i noget, de ikke kan løse. Noget, de ikke kan transformere. Noget, de ikke kan transcendere. Ja, det er jo dybest set. Ikke? Og når vi ender i de der dramatrikanter, så giver vi vores kraft fra os. Fordi offeret har ingen kraft. Der er 0% ansvar, når man er offer. Og det gør vi udelukkende og hver eneste gang, fordi at der er nogle følelser, vi ikke vil mærke. Ofte fra barndommen, og måske også fra tidligere liv. Who knows? Vi kan i hvert fald sige, at der er rigeligt i hver vores barndom. Ikke? Så når der ikke er følelser, enten så vil vi ikke mærke dem. De fleste af os mærker dem, men vi vil i hvert fald ikke tage ansvar for dem. Så er det, vi er nødt til at ryge ud i sådan en projektion. Og over i en dramatrikant, hvor vi opfinder en redder og en krænker, og med os som offeret typisk. Forstår I, hvad jeg mener? Så det er derfor, jeg siger til jer hver gang, når I begynder på en dramatrikants opskrift, at nu er der sket det, og han sagde, og hun gjorde, og jeg har fået eksem af det, og bla bla, alle de der ting i y, pi, z, q i fjerde. Så jeg lytter ikke til noget af det, jeg sidder bare og skimmer, og så siger jeg, han skal ud af ligningen. Fordi det eneste, det handler om, det er en projektion på noget, jeg ikke vil mærke. Og i starten pakker jeg det mere ind, og efterhånden, jeg synes, det var så fint, at Sasha sagde, kan du ikke lige bare skrive hashtag spejlteori, så behøver du ikke sige det der hver gang med, at det ydre spejl. Og så var jeg sådan, nå, okay, hvis det er der, vi er, så hashtag spejlteori. Altså, forstår I, hvad jeg mener? Så det, jeg tænkte, I lige skulle nå inden pausen, 2 minutter per mand, det er, hvem eller hvad har jeg i mine ligninger? Og hvad er det, jeg ikke vil mærke eller tage ansvar for? Og hvorfor?